Jo, for Jens er med på styret. Det er selvfølgelig meget. Nej, det skulle meget. Brian er jo ikke. Brian. Vi skal bygge meget om mere. Og den handler om evig forårsfordeling. Den her, der har spørget på os. Så vil jeg gerne bede Rune om at rykke lidt nærmere. Ja, det er sådan. Time and the weeks and